var din plan, det her. Jeps. Ja. Yeah. Jeg tror, det, jeg havde gjort med det, hvis det var, I var hoppet med på den. Nå ja, men det kunne være, du skulle gå op og kigge på de muslinger. Du burde have tænkt dig om, at hvem det var, at hvad hedder det? Luk røv, Cecilie! Ikke en skid, mand! Så kan I kraftedeme at tage nogle bedre beslutninger på jeres side, mand! Der var en grund til, at vi gjorde, som vi gjorde, mand! Tænk dig nu om, mand! Der var en grund til det! Du var lige så meget med på planen, som vi andre var, mand! Hvad er det for en plan? At jeg skulle ud, ikke? Nej, jeg har ikke fået noget videre. Nej, ikke en skid! Det var overhovedet ikke ved det, der var planen, der skulle ud herfra til at starte med. Der var en helt anden agenda med det her. Jamen, jeg har ikke blevet briefet om det, og I sætter heller ikke nogen over, der kan fortælle mig det. Nej, men der står nogen på det hold nu. Ja, der står nogen på det hold, der har fået at vide præcis, hvad der skulle ske tidligere på dagen. Men de laver om på tingene til synlæderne. Men 100%, du har stået løgn over for mig. Selvfølgelig har jeg lov for dig, hvis du lader mig ud, jo! Det var sgu da ikke det, der var planen, mand! Jo, det var det, der var planen! Det var det, der var planen! Du har Niklas' trøje 100%, mand! Vil du have venner, vil du også have mig ud, eller hvad? Nej, det vil jeg nemlig ikke. Ikke før, fandt du af, at du vil have mig ud. Hvornår vil jeg have dig ud? Hold nu kæft, der er ikke nogen, der vil have mig ud. Fortæl mig, så fortæl mig. Vi spiller sammen med det, mand! Du er så mistroisk, det er helt overdrevet, mand! Lad mig sige noget. Alle vi andre, vi har holdt os til den, mand. Alle andre. Sinds, jeg kan få lov at sige noget, eller skal du klikke dig ud af? Nej, du kan kræfte mig! Jeg vil ikke have dig på min øje, mand! Du kræfte mig møgbeskidt, mand! Ja, rap. Fuldstændig! Sådan, mand! Ja, sådan, mand! Luk røven, din fucking svært, mand! Skifter vind lige om lidt! Hvad for noget? Jamen, den skifter også for dig, jo! Ja, det gjorde den, for ellers har jeg ikke været her nu, mand! Jo, du havde! Nej, det er ikke, mand! Jeg har set lortet! Du havde så meget været her, hvis du har gjort det! Slå dig ned, mand! Nej, jeg slår kraftedet med dig ned, mand! Ja, du kan da prøve din tegning. Og så lige pludselig så siger det bare snap, så går der et eller andet fuldstændig galt. Jeg ved da godt, hvad jeg selv har sagt ud af min egen mund. Slap af nu! Fat det, mand! Du skal fucking ikke stå og råbe mig! Jeg gider fucking ikke blive med på det pis! Hvad fanden tror du, du er, Samantha? Jeg står sammen med Darkhat, hvor jeg lige pludselig hører Samantha og Michael råbe. Nu! Hvad sker der? Det mener jeg, så fuck af med dig, mand! Hvad sker der? På, hun skal fucking ikke... Hun skulle rimelig trykket. Isabella var en rigtig glad personlighed herinde, og ja, selvfølgelig folk kommer til at savne Isabella rigtig meget. Hård afsked. Ja. Var det? Men tillykke til dig, Sille. Ja. Tak. Tillykke. Tak. Du må være sindssygt lettet. Jeg er fucking lettet. Jeg var, har været død hele dagen, men jeg er jo sindssygt ked af, at det er på bekostning af Isabella. Jeg har det lidt træls med, at Cilly stadig skal være. Jeg har ikke fået et særligt godt indtryk af hende. Jeg synes, hun skal slappe lidt af og komme ud fra den der pilestadie, hun sidder på. Ja. Vi er ikke kommet herind for at lege, og vi er kommet herind for at vinde spil. Og du kan ikke komme til tops, hun tror nogle år tærne. Men jeg tror, Isabella havde regnet med, at jeg ville stille mig bag Lasse. Ja, okay. Og nu er det jo jeres tur til at gengælde det, hvis det er, at det kommer til det. Så den går jeg selvfølgelig ud fra, at I holder. Ja, selvfølgelig. Men du havde ikke overvejet at stille dig ved Lasse. Jeg har aldrig overvejet at stille mig med Lasse, nej. Hvad er det så, du mener med, at de skylder dig en? Grunden til, at de skylder mig en, det er fordi, at jeg ved, at Camilla har været fucking presset de sidste par uger. Og det synes jeg ikke, hun skulle den her gang. Nå, så er det derfor, du kan stille dig med Lasse? På grund af Camilla? Ja. Det giver ikke mening, det Cille siger, fordi Cille mener, at hun har reddet Camilla ved at stille sig bag David, at hun altså ikke har stillet sig bag Lasse. Men Cille har vel på intet tidspunkt stillet sig bag Lasse, så lige meget hvad giver det ikke mening? Jamen, det giver ikke mening, det du siger. Hvorfor gør det ikke det? Fordi du siger, at du ikke vil stille dig ved Lasse, men du får det til at lyde som om overfor Camilla, at det vil du. Sofie siger, at det ikke giver nogen mening, det jeg siger, men det kunne jeg faktisk ikke være mere fucking ligeglad med. Hun siger, jeg skal ikke forsvare mig overfor Sofie. Sofie, hun har været her i 4 timer eller sådan noget. Jeg synes bare, hun skal lukke røven og give ned. Jeg synes, det ikke giver mening, men... Okay. Det er også fint nok, men jeg har heller ikke rigtig spurgt om din mening, så det er super fint. Men jeg har vel lov til at sige min mening, tænker jeg. Ja, yeah, men jeg må også gerne bede om at lukke røven, så det er super fint. Det må du faktisk ikke, fordi jeg må sige, hvad jeg vil her. Wow, flot. Hvor gammel er du? Tag en diskussion med mig, altså at prøve at tale ordentligt til mig. Det er så fint. Tak. God start. Ja, rigtig god start. Ja. Bare fordi jeg ikke gider at finde strøm. Du tror, du sidder på en pedestal, altså kunne lade falde ned en gang. Hvad? Du tror bare, at du styrer hele showet herinde. Du lader falde ned. Sofie har slet ikke ret til at blande sig i noget som helst. Jeg synes bare, hun skal ud hurtigst muligt. Jamen, jeg er helt rolig. Jeg stiller et enkelt spørgsmål omkring det. Jamen, mening, det du jeg siger. Svarer. Jamen, prøv at høre din attitude over for mig. Fordi jeg stiller spørgsmål. Men du er ikke min skyld, ikke forstår det. Nej, men altså, det er derfor, jeg spørger, jeg skal... men derfor begynder du så at være jeg skal ikke forsvare mig over for dig. Nej, det er fint. Jeg ved simpelthen ikke lige, hvad der foregår mellem Cille og Sofie. De går helt amok, og det virker lidt som om, at Cille, hun, hun får lidt ondt i røven over, hun lige bliver sagt imod. Er det en god drink? Jamen, den er skøn. Det var lige, hvad jeg havde brug for. Jeg synes, det er fucking sejt, at Sofie, hun lige sætter Cille på plads. Nana?
Ja? Hvad er det for nogle følelser, du snakker om, Sabas har? Han er dybt forelsket ved dig. Uanset om man vil indrømme det eller ej. Det kan godt være, du står og siger nej, fordi det har du. Prøv at nu stopper du. Det tager mig måneder at falde for en fyr. Det tager mig måneder at blive forelsket. Der har du stået og snakket om, hvor meget du glæder dig til, at Vetter, han kunne få lov til at bolle dig. Jeg ved kraftedeme ikke, at det ene og det andet. Du glæder dig til at have hans pik i munden, og det ene og det andet. Ej, girl, don't get a motherfucking twisted with me. Prøv at, jeg synes, han er en fantastisk dejlig fyr, det ved han også godt. Da vi var over til fællesfest, der kastede du vand over og siger, du ikke skal tage min fyr. Jeg synes, Vetter, han er dejlig. Han er pissehammerende lækker, og det kan godt være, jeg har haft et crush på ham. Jeg ved det ikke. Okay, lille crush, tror jeg. Meget lidt. Okay, måske har det været nogle følelser indblandet. Og da mig og Vetter sad ind på værelset... Et eller andet sted kan jeg mærke, at det har ramt rigtig hårdt, og det klør op i tyktarmen på dig. Altså, så lad være at sige til mig, at jeg skal spise dine rester. Fucking get over yourself as a plastic ass bitch. Get a nose job, man. Hvad fanden sker der? Don't get him up, I can twist it. Jeg synes, det er super pinligt og akavet, at jeg skal stå mellem Savas og Nana, når det er, at de diskuterer, at det handler om mig. Lad være at starte mig op, Nana. Nej, virkelig. Jo, det kunne jeg ikke have været så meget. Okay, ja, hvem fanden er den kunt, altså? Jeg er det super nederen med, at Savas begynder at hakke ned på mig. Så ved man jo også bare, at han ligesom bekræfter, at han også har følelser for Vetter. Bitch ass idiot, man. Hvad er der, Frederik? Det er vi aftalt. Det er så fucking irriterende. Helt vildt. Jamen, jeg lovede min veninde, at vi skal sove sammen. Så. Selvfølgelig vil jeg også gerne sove sammen med Frederik, men nu har jeg aftalt det med Samantha, og jeg vil også gerne sove sammen med Samantha, så nu må Frederik altså lige slappe lidt af. Vi skal nok få sove sammen. Slap af. Prøv, er du mega sur over nu, at vi ikke skal sove sammen? Helt vildt. Det er faktisk. Jamen, hvad skal jeg sige til det? Ikke noget. Gå ned og sove med Samantha. Hun er virkelig hyggelig at sove sammen. Så ikke hyggelig, ikke sådan bagtalt alle dig i finalen og sådan bitch alt mod lort, ikke? Yes, bitch, and let me see what you got. Just shake that, hello, drenge. Jeg går op i baren for at finde en smøger og lighter. Jeg vil gerne sove sammen med Line. Vi gerne ses med Line. Men det må Line gerne gøre. Nej, fordi hun har, dig, og I skal sådan ligge og bagtale og stikke til folk og sådan noget. Det er så nederen. Det er virkelig nederen. Jeg holder hende ikke tilbage. Det er hende, der kommer over og sagt til mig, vi to sover i aften. Det er ikke mig, der kommer til hende. Da jeg finder ud af, at Line har sagt, at man lige skal sove sammen, så siger jeg, fint nok, men så er det jo cool. Så kan Samantha ikke gøre noget ved det. Det er ikke fordi, jeg beder Samantha om at sige nej. Du kan ikke sige noget til mig, uden du ved, hvad det er, det går ud på. Jeg synes, det er unfair, at du kommer og angriber mig omkring nogle ting, som du overhovedet ikke har nogen anelse om. Ej, prøv at høre, skal det socialt ende, som om det er mig, der har gjort et eller andet? Skal du køre rundt ind igen? Du har sagt en gang, jeg og Line har sagt til dig, vi sov sammen, så siger jeg, okay, undskyld. Stop nu. Oh my god. Det var ikke det. Ja, fint. Så gør jeg sådan her. Ah, okay. Jeg synes, det er rigtig ubehageligt, når folk beskylder mig for ting, som jeg overhovedet ikke har noget at gøre med. Og du ved, hvad irriterende ting kan være. Selvfølgelig gør det. Det er helt jeg ved, hvor irriterende alle folk kan være herinde, mand. Du bliver bare nødt til at huske at tænke dig om. Hvorfor kan mig og Line ikke sove sammen, altså? Hun gider ikke med sex. Ikke herinde. Jeg er ligeglad med sex. Jeg er fucking ligeglad, altså. De aftalte det åbenbart på forhånd, og det vidste jeg heller ikke. Og Sam har presset på sådan noget. Vi skal sove sammen, fordi hun har ikke en skid, og Line har, altså. Hvor skal du sove henne? Jeg sover sammen med Darkhand. Sam, hvor er Line henne? Det er han. Jeg var baseret og gå ind og snakke med hende. Alt det, jeg har sagt, det var rigtigt. Er du alene? Nu er vi sammen med Pernille. Jeg skal ud og gå ind. Hvor er der alene sådan? Hvor, der er ikke noget. Vi skal tage den. Jo, det vi har snakket om, at vi skal sove sammen. Okay, så er min version. Er du klar? Ja. Jeg føler dig og Line kører en syg hets i aften, ikke? Du ved, du synes, at Line synes, jeg er en idiot. Mm. Ikke? Det føler jeg helt ærligt. Hvis du gerne vil sove sammen med Line. Prøv at Frederik, hvis du gerne vil sove sammen med Line, hun står lidt andet. Gå nu ind og hent hende. Jeg prøver at få en samtale med Samantha for at prøve at forklare hende. Jeg føler, hun har været nederen og modarbejdet og kommet... ...stikpiller i aften. Jeg har ikke forbudt nogen noget. Nu må jeg fucking stoppe med det der fucking pis. Jeg gider ikke snakke med dig mere, Frederik. Og hvor hun bare bliver sur og græder og går. Og det får mig op i et røde felt, at jeg ikke får noget ord indført, at hun bare sådan leger diva igen. Sæt dig ned, og lad mig få jeg gider ikke snakke med dig. Så hop ind til Line og sig, hvad du fucking gerne vil sige. I stedet for at lave mig til en fucking mellemmand. Prøv, det er dig, der laver sådan en stor institution, der. Det gør jeg ikke! Du står og prøver at finde mig, hvor du fucking fucker! Din fucking diva lort! Far, stop. Stop. Stop, far. Fuck, idiot, mand! Åh, vi skal sove sammen, okay. Jeg synes faktisk, det er lidt en komisk episode. Samantha skændes over, hvem der skal sove sammen med mig, altså.